Og når der nu har været mørkt, så skal man selvfølgelig sådan lige vende sig til lyset. Falken ser os cirka 8 gange bedre end vi gør. Derfor er det heller ikke noget problem for dem at ligge 300-400-500 meter op på himlen. Og så kig ned og se, nu har hun taget øje på den der fugl derovre. Og det er sådan, de vil ofte gerne lige have deres fjer lidt på plads, inden de skal ud og flyve, så ja, det hele det sidder, som det skal. Det var vi. Og her, der skal den være meget. Yes! Så sender vi bare lidt. Og hvis man bare står helt stille, så kommer hun forhåbentlig tilbage og ind. Yep! Yep! Så var hun ude at sejle. Hvis hun kommer tæt, yep! Tæt på jer. Det gør hun helt bare over. Vi var helt væk. Hey! Hvis hun kommer tæt på, så bare den stående ud og lave vilde fakta, fordi så skal hun nok korrigere udenom. Ja! Jeg kan sige, at hun sagde et brændt godt. Der er ikke noget at holde sig. Yep! Hvad? Yep! Nej, kom bare her. Hey. Yep, yep. Hvad hun gider. Hvad er det? Yep, det er bare. Ja. Yep. Så har jeg sat den der sender på, og der kan jeg fortælle jer, der får man nogle sjove oplevelser. Modtageren til den sender, den ligner lidt en pistol, bare med antenner på siden. Og det er sådan, at når man render rundt ude i villakvarteret kl. 5 om morgenen, så er det der ved jeg. Der kommer vi lidt af omhjul stedet. Så får man nogle sjove kommentarer, når der står. Og jeg var heldig, jeg blev født lille, men til gengæld med vildt tynde arme. Og når der så står sådan fem brandvoksne mænd rundt om, og så har vi lavet ind deres have. Det er noget, der ligner om sin stol. Så, hey! Nu kan I se, hun ligger bare sådan på stive vinger deroppe. Der er nok sådan en opvinder. Og så skal hun ikke arbejde overhovedet, og det er garanteret derfor, hun bare... Hey! Og så kan det være, at vi kan tale med i landet. Nu vil du også ejle. Ja. Yep, yep. Sidste gang der skred den, der kom rigtig meget. Ja, ja, vi tager altså, den. Det kan jeg sagt, at det er lidt for hårdt. Hey! Åh, lige nu der er hun ikke lidt ude. Det er godt, at så kan vi gå sammen. Yep. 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 Lige nu der ligger hun bare. I kan se, det kræver ikke stor arbejde. Vinden den bærer I bare der. Hvis hun går hernede, så skal man altså komme på den. Så... Yep. Hey! Og hun har altså ikke nogen problemer med at se, hvad der er, så hun kan finde det wahrscheinlich klart was anderes. Så hvis der ikke var flere pladser i cirkutter i grin der, så kan I altid blive fandt mere. Det er, men det viser jo så heldigvis. Det gode i det her er, at jeg kan sige til jer, det er ikke nogen papfugl som papegøje. Det er altså, eller de papegøje.